Er vi klar? Ja. Hallejse, og velkommen til En Gang Gym Simulator. Det er et spil, vi har spillet før, og der er kommet en par opdatering til, vi lige skal have tjekket ud. Og jeg bliver med at gå frem, at det er simpelthen med joystick, det ikke kan kalibrere sig. Nå, det må vi se, om vi kan leve med. Ja, så skal jeg pille joystick fra. Det tror jeg, vi så gjorde sidste gang. Vores hund Kongo, den lever nu. Det er lækkert. Kom herover, Kongo. Ja, så kan du sætte. Sådan. Kan vi ikke komme ind? Det kan vi. Jeg ved ikke, om I kan huske, men sådan her så det også ud sidste gang. Hernede under, der har vi ikke lavet noget om. Og swimming pool og det hele. Det er lækkert. Det er min bare omklædningsrum. Så kan vi rende ovenpå, der er lige lavet lidt om. Det her, det var bare et kæmpe stort rum, vi havde før. Okay, man. Nej, så en støj. Okay. Men der er kommet en optagning med sådan en boksering, så kan folk kun her i butikken, så kan de give sig et boksering, der man kan købe tre, og så kan købe sådan tre boksebolde, halløjse, puder. Men der er stadig mega meget plads heroppe, og vi har 164.000 kroner. Så man ikke ved, hvad vi skal bruge på til. Men ja, men der er kommet et par nye ting. Blandt andet herovre, der er kommet et Disco Dasco. Disco Dasco. Jeg ved ikke, om der er copyright musik på, men jeg får slået musikken fra. Det må vi se. Ej, jeg tror musikken er slået. Ej, det er den. Nå, ski med det. Og nemlig et demontræk, den her. Man kan danse med tøseren. Inviterer til drinks, inviterer til dance. Man kan bare ikke gøre det med drengen. Hvis jeg har ham her, det kan ikke få lov til. Jeg kan ikke få lov til at være homo her i det her spil her. Og det pisser mig faktisk pisser mig af. Det er jo kraftmæssigt ligestilling. Hvad fanden tænker de på, dem der laver det spil her, mand? Nå. Hvad så? Mø. Skal vi ud og danse? Og så er jeg kommet ud og danse. Ja. Let's up to the dance. Okay. Sure. Sådan, så danser vi. Hey! Kæft, vi danser, mand. Jeg er lige ved at spise en smuk. Ej, det er hårdt at danse, mand. Ja, flyt, Mikkel. 95, da. Sådan. Hvad fanden tror hun er? Hun er bare stået stille, mens vi danser, mand. Vi er bare stået. Hun er bare stået. Hvad fanden tror hun er, mand? Hallo? Hvad nu? Jeg kan jo ikke engelsk. Hvad trykker jeg på? Hvorfor det? Hvorfor er du så høj? Hvorfor kigger jeg direkte ind i... Blev hun med, eller hvad? Det gør hun kraft ind. Hvad skal jeg med en? Skal man have en, eller hvad? Ja, men ungdomsrum, det er herovre. Ja, ja. Nu skal jeg bare sætte det her på bænken. Ja. Bare sætte det på bænken. Ja. Jeg vil klæde om, så går jeg ind i her og klæde om, ikke? Hallo? Kig på mig, når jeg snakker til dig, mand! Nå, det var da irriterende. Hun var bare hjemme og hore hende der. Men så må vi lige gøre det. Jeg kan slippe ikke af med hende ellers. Klokken er tre. Vi er godt nu. Det var da irriterende. Nå. Enter. Hun... Bah! Nå, nå.
Er I okay nu? Jeg er ikke helt, Hvor er den henne? Jeg er bare stukket af. Hvor fanden er min, Det kan slide navn. Hvorfor har jeg så en mus her? Hvorfor har jeg en mus? Nå. Hvad fanden kan jeg bruge en mus til? Det er ingen. Jamen kun. Andre stok. Der er der en. Nå, min fitness det er her åben. Og der er... Med ansat inden lige om lidt. Standard class. Den tager vi. Så vi skal have noget reklame ud i byen, skal vi ikke det? Tror jeg, vi gør. Vi fyrer den bare. Vi vil have reklame over det hele her. Så kan man noget med tv. Så kan man sætte en YouTube-video ind. Ja. Link til en YouTube-video. Simon Kvam. Nu kommer Johnny Rullade lige op der. Se din kanal, din video. Nu må man også bare trykke på den her. Oh. Forpremiere på video, hva? Skal I have sådan en? Den er nok ikke lagt op, så kan I nok ikke se den. Nej da. Skal I få den her kan I? Link. Papir og linke. Virker det så? Low class. Hvad siger du? VIP, selvfølgelig. Der er mega mange medlemmer der, fordi vi lige har reklameret over hele byen. Kan du forestille mig? Ah, standard class. Kom bare der. 164.000, jeg kan også se, at vi kommer nok til, der skal bruge nogle penge. Ligger det? Loading. Nu ser jeg over på tv-skærmen herovre. Det skal jo blive værre. Hvad siger du? Standard. Det lå det stadigvæk, det der lort der. Den vil jeg lort ikke for. Er det fint, den ikke udkommet også? Jo, det er den der, den er udkommet til alle dem. Jo, nu kan man se mig køre lastbil der. Kører i voldsom Volvo. Sådan. Hvis I ikke liker til gymsimulatet, så kan I lige like til en video her i stedet for. Mega. Tak for. Sådan. Hvor kan jeg ikke få noget med... hvad er det her for noget? Vi skal lige have tømt butikken herinde. Det skal vi tømme hver dag. Det mindte jeg faktisk noget. Det var noget med, at vi skulle tømme den hver dag. Fordi jeg tjekker rice og rice. Det er vi tør for det pis. Vi har så mange kunder over i vores butik.
har de her kasser her. Og vi skal nok noget med en af dem køs, vi kan tage. Jeg kan udfinde, om der er det. Er de meget, vi har så fucking mange ben. Jeg tog lige 100 meter der, det tror jeg vi gjorde. Nok det, vi ikke pludselig. Hvordan? Bare flyt dig. Low class! Det prøver vi. Er det ikke nummer på træning, de der ringe der, eller andet der? Lige for en tøk her. Hvorfor de går op og træner med dem her? Det er en, der gider at bruge dem. Hvad fanden sker? Nå. Har vi close the door. Jo, man. VIP. I like it. Det er nu sådan der på det samme, som vi havde, dengang vi startede dagen. Det er faktisk nu. Vi får mange flere penge i dag. Jeg har også de her maskiner her. Og her er noget. Fyld det pisse op. Ekstra engine. Og flyt dig lige. Jeg tror faktisk også, der er kommet noget med... Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg kan lige prøve ind på computeren og se. Lige om 20 sekunder. Herinde, og så er der noget med, at vi skulle... Bum, gym, og... Ej, hvad fanden er det derinde? Den her, vi gør den her shop. Locker room. Ah, nu kom det selvfølgelig ind der. For helvede! Paint. En pool. Hvad fanden det der? Air conditioners. Den er faktisk til at stå lige siden af mig. Den er ny, den her. Jeg har sådan en der også. Der er på solpenge der. Har der en? Vi tror, vi ikke penge har. Fanden er det så, man gør? Nej, den der. Der skal vi have... Yoga mod. Det skal vi ikke. Hvad er det her for noget? Hvorfor kan jeg ikke stå her? Den her condition. Hvad fanden er... Hvad skal den? Jeg kan stå herinde. Kan jeg faktisk sætte en der? Nej. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg ved ikke, hvad det er. Åh, ja, du skal ikke stå der. Og flytte vel. Hvem bliver han af?
det, han er. Nå, ham der. Hvordan jeg flirter med mine medlemmer her, mand. Kræft dem ikke i orden. Kræft dem ikke i orden, mand. Fuck, jeg presser her. Den der. Havde vi ikke et par stykker med den her. Den her. Der var ingen bink hen over der. Der. Det der var. Skidt. Hallo? Hvad er der? Jeg ved ikke, hvad den gør det her. Kan man også sætte den herude? Det kan man. Det er nok det, der er vejen til alligevel. Det ikke bliver for varmt. Så det ikke bliver for varmt, ja. Det var måske smart. Mega mange penge i det her, så alligevel, så er det ikke... Du ikke rammer ham. Han har ikke gennemsigt i hovedet. Dumme var han. Hallo? Det var sgu dig fra i går! Hvad så? Haha! Der kan jeg sgu godt huske. Buk, så er det blevet frisk, hva'? Godt. Sådan. Nu kører. Ingen de frosser bare ind. Mega. Jeg kan lige prøve at se de der. Hvad kan de til? Jeg kan ikke få en oplysning til, hvad de... Good quality. Quality. Det giver god quality. Okay, så sætter vi en derovre. Den står der. Det er cool. Det var pænt meget forkert. Prøv lige igen. Rigtigt, det skal sådan to. Jeg ved ikke, hvor meget der skal... Heroppe, der er gang til at pikke, eller hvad? Jeg står ved siden her. Sådan cirka. To, der står her. En der, og en herovre. Ej. Jeg er ikke... Fandt det der gyld. Justness. Det der op i 2
pusen op i hjørnet der. Og hvor hjørnet under pingen. Nå, det er... Hvor beskidt det er. Okay. Råd nu. Hvad var det, synes jeg, musik der? Kan I huske det? Logo and name. Det har vi helt styr på. Det er video. Det er noget med, at man får det der musik der til at gå fuldstændig i basak. Kæft, han kører bare motoren, ham John der, hva'? Det gør bare sådan et eller andet. Får vi flere kunder der, eller hvad? Så er vi kun på 5.000 over, hvad vi startede med. Hvad ligger der her? Og det er min hund. Nu er det lille Kongo. Kom, Kongo. Skal du have hende og spise, skal du ikke det? Der kan du godt spise. Hvorfor kommer der flere kunder til mig? Det var da et hjørne. Mange kunder har vi en. Member list. 204, ja. Men man kan ikke se sådan. hvorfor det er, at vi, jeg tror, at dem, vi har haft længst tid, det er 5 dage. Jumbarn. Ja, 5 dage. Man kan ikke se, hvorfor at de flygter herfra. Så er tingene for tæt, eller... Hvad sker? Hvor er det svært? Hvad sker der lige? Vi kan bare fyre all her. Jeg kan se et tryk på alle sammen. Man kan bruge den i inventarlist eller fylde på noget. Det er det, man kan. Den sidder bare lidt der. Ja, ja. Så. Åben. Close. Fy, der er ikke noget at fylde med. Nå, ja. Nå, der skal jo lige med. Ingen nye kunder. Vi er level 20. Vi begynder at komme derop af mod level 20. Jeg ved ikke, hvad vi skal kunne. Jeg synes ikke, vi har noget, vi mangler at låse op. Og så er der sat i gang. Women fight. Ingen handsker på ingenting, det er bare... Hallo? Hvad er klokken? Så er det borg at spille. Kan I se det? Gym is closing. Lukker det virkelig nu? Sikkert er han. Hun er 76.000. Der er på 164, ikke?
tjene penge. Jeg har bare brugt alle penge på reklamer, pis og knæ i dag, synes jeg. Så vil vi spare på noget. Smidt aircondition op her, der er der var en. Og... alt muligt. Synes ikke, vi har sparet på noget, nej. $1,200 XP. Hvad med butikken? Har de fået varer hjem igen, eller hvad? Nej. Det er tømt. Få en pølse over noget. Okay, få en æste. Jeg er sulten, jeg var bare på hele dagen, mand. Skal du ikke i orden? Fanden i helvede. Jeg vil have en hotter. Hvad sker der, mand? Hvad med bokserenen? Hvornår er det her? Det er kl. 23, eller hvad? Det står der ikke noget om. Ah, den der med stjernen oppe i højre om siden pengen 100%, det er fordi folk de godt kan lide mine. Fitnesscenter 100%. Vi er inde i barn her, så er cover right musik, du. Jo. Start kl. 22, mand. Ja. 81.000 indenfor på. Nå, så er klokken snart 22, så kommer der folk ned til boksearenaen. Jeg synes også, der var noget med, at man kunne udvide det her shit hernede, men åbenbart ikke nu. Ej, min gud. Fitnesscenter, det er 11% motiller. Nå, hvad har vi her? Totalt bad. Okay, we take this. Kig her mod det skrald med telefoner og pis og kan ikke 1200 lige ved dig. Nej, vi prøver at se ham. Ej, den tager vi også. Skal de rige folk hernede? 700, så er der en, den tager vi. Og så der. Skal vi på klub bagefter, eller hvad? Søster. Okay. 360. Ja, sådan er det, hvad man fatter om. What up, bro? 175, man. Du løber på flisene, tjener dem flere, ikke? 1200, okay, vi tager dem. Vi tager dem. 1000 new gen iPhone. Ah, vi tager den. Vi tager den. Hvorfor 29 album bad der og 15. If win 12. Det fjerde er skidt 27. 6 total bad. Jeg forstår ikke det her. Kan vi bare tage hele pissen nu, så bare stik af? Der er ingen op, der smutter. Ja. Kom så de blå, kom så de... Blev ikke blå, jeg fik mest ud af. Åh, det ved jeg ikke. Det er slut nu. Blå vandt, i hvert fald. Nej, nej, det er godt. Ej. Hvor blev de af, mand? Nå, der var det der, søster. Kan man få en drink senden, eller hvad kan man? Nej, man kan ikke en skid hen. Der er ingen betjening, mand. Fuck ja. Nå, vi... Hallo, Kongo. Og så kom her. Og vi skal på klub. Er det med, eller hvad? Ja, det var godt, Kongo.
Conker. King Kong Conker. Hvor fanden er han henne, ham der? Nå. Hallo? Jeg er stadig sulten, mand. Kan ikke få noget at spise, eller hvad? Ah, du har ikke fået en ny vare ind nu, stupid købmand. Hvad fanden sker? Gud med lige glemt lukke døren. Ah, hvor fedt, mand. Så kan vi gå ind, og så stjæle det vitaminbar. Hvorfor kan jeg få lov til at lukke den dør her? Der er noget her. Luft the door. Ja tak, mand. Gongo, kan du lige holde vagt herude? Vi skal lige være sikre på, at det ikke kommer nogen ballade her. Ikke? Ja. Far, han skal altså lige på bar. Jeg skal lige over og se, om jeg kan finde hende der fra i går af. Ja. Hun forsvandt jo bare. Hvad sker så for det? Hun lavede rodinen ind. Fandme ikke i orden. Der var du. Hvad fanden blev du af i går, var? Nu drikker der sat ned med mofuld, det kan jeg godt sige dig. Sure, will not. Lige nok, så skal du sætte med drikkes under mig. Hvem er det jer, der er? Ja. Drik, mand. Ja, ja. Ej, men jeg skal saksus, men lige fortælle dig en ting. Det er ikke to ting, det kan jeg godt fortælle dig noget. Kæft, det kører det her, mand. Ja, men jeg er også mere tørstig. Ja, du skal nok lige have kapsen af, inden du drikker, ikke? Det er ikke, det er sådan en ting, man kan opgave. Ja. Er du ved at være der, eller hvad? Er det samme flaske, vi drikker, eller? Smør og sådan til more fun tort. It's my place. Where not? Well, not. Så. Hun vil igen, hende der. Jamen, det er da utroligt. Hallo? Jeg har taget din søster med hjem, er det okay? Kom så, Master Pip. Ja. Ja. Hold da kæft, mand. Hun er fuld. Hun ligger reddet ned. Okay. Hvad skete der for det? Hvordan kunne du det? Så var hende ikke, hun lagde en barbær over. Sådan. Åh, lige tre ord der, hva'? Hvor er nu henne? Hvor fanden er mit køkken egentlig henne? Hvorfor har jeg ikke noget køkken? Der er ikke engang noget lokum. Det er en sjov lejlighed, det her. Nå. Men så kom Gabongo. Har man en rolig nat? Vi den er med at være forfærdelig, det kan jeg godt sige. Kæft, nu skal jeg bare røde af ham. Ja. Ja, væk med det der. Vi skal have smidt nogle reklame ud i byen. Bare han og medlemmer. Skal vi medlemme eller udenlemme? Jeg er ligeglad. Bare tændhavre. Ja, ja. Det er godt dog. Så skal vi over og plyndre ham der købmanden her. Jo, købmand, man! Ja, dogfod, det pøs nok ikke kan. Tvært, man. Bare her. Nå, tag så. Alt det her, det skal også bare have. Koster ikke en skid. Og jeg kan tømme ind i den her købmandsbutik her hver dag for... Det er ikke 200. Det er dyrt at hænge plakater op ude i byen, der er tømme købmandsbutikken. Og det er helt sådan, det hænger sammen. Sådan. Det skal være helt... Ikke det rigtigt. Sådan, man. Og vi tager også lige en her. Reklame her, man. Og
reklame der, man. Er så klar til at få nogle memberships? In your lips. VIP, man. Hold da, jeg vil sætte mig for brugt med pengene. Det er dejligt. VIP, ja, time. Sideholder, VIP, yes. Du skal også bare VIP. Nej, du skal have standard. Okay. Så får du det. Du får VIP. Er vi enige om det? Standard. Bums. Der er den. Du ved, hvad det går ud på. Fedt, mand. Nå. Skal vi ikke bare fylde nogle flere reklamer ind? Vi kan hjælpe noget af det her. Jeg har så mange penge, vi skal bare få brugt nogle penge på nogle reklamer. Og reklamer baner, man. Det er stedet, vi kan. Kan man herover? Oh, vi har da vundet en telefon i den her, ikke? Nej, vi kan ikke komme videre der. Det er den måde, vi har nogle genstande her, vi kan gøre i den. Jo, selv. Men det her, det er fjernsyn, det skal vi ikke sætte. Briller, det bruger vi ikke. Nå, der er lige en række nye memberships her, den må nok lige få styr på. VIP, sådan. Hvad siger du? Min pige. Low class. Ja, det er okay, vi starter sted. Standard, ja tak. Hvad, skal man se en ny video på hver dag, eller? Fjernsyn, det er guld. Hvad fanden er hende? Hvem er hernede? Er der nogle reklamebander hernede? Og så har bestilt dem flere varer for helvede, købmand. Det er utroligt med dig. Du er bag på dig hver dag, jeg kommer ned og tømmer din butik for slik, snoller, protein. Hvad er det ellers måtte? Hvad? Der har vi reklame over hele byen. Der er ingen andre, der har plads til reklamen her. Styr det her for hårdt. Du kan komme i fitness, men du kan ikke komme i et eller andet datingprogram, vel? Det ligger hernede for enden. Kan man... Der er ikke noget ny membership endnu. Hvad sker her nede på baren om dagen? Kan man sætte reklame op her? Nej, der står bare, den er closed. Klokken 21. Døren er simpelthen lukket, okay. Hvad er her? Nej, jeg kan ikke få til at drukke sig selv i den. Jamen, vi har max reklame over det hele. Der er vores. Jamen, vi er vildere. Hallo, twinsøsten. Så skal I lige en tur her. I er pige, så skal en anden søster blot have. Skal du ikke det? Sådan. Selvfølgelig. Sådan her, så det er bare på søsters, der var. Ja, ja. Nu kender man sådan tydeligt, bror, der er søsten der igen. Kender man. Syv timer tilbage der. Hvad kan man lige at putte om? Vi kan ene tæt. Sikken for at give 1, give 2. Vi kan jo opgradere mere. Der er jo ikke engang kommet nogle nye trænings. Der kom den der, og så er der kommet den her, tænker jeg. Og det er det eneste. Alt andet her, det ser meget ud til at være standarden af det, vi havde til at starte med. Og der er ikke, hvad er det her? Det er omklædnings, og det er det her. Det er ikke kommet noget andet. Lækkert. Den her standard, det får vi. Og hvad skal du have? Hvad er der andet?
tager vi lige den næste også. Kom, kom bare der. No. Ja. Og der er ikke kommet noget andet guld eller noget. Og det er sygt. Nå, skal vi over og se, om vi skal fylde de her maskinerier herom. Ansat flere, jeg tror vi alle de folk der kan ansættes. Vi er der ansat. Og en ny member så. Vi er pige, det kan godt stå. Bare der kommer lige på stykker mere. Hello class, kan ikke forstå. Du skal få hele pakken med med massage og hele pisse, når vi har det. Hvor er stjerner her for? Okay. Ansat. Der er ikke mere at gøre. Nå, vi må vente til dagen den om. 184.000 nu. En gang. Er lille mor på midten med dig? 2 sekunder. Der var en dør, der klapper. Nå, her kan man med musik, men det er jo copyright musik. Hvordan gør jeg det? Altså, det må man ikke. Kan man lave det om? Kan man pille... Steam, det er købt os. Super Mario Simulator, Gym Simulator, Gym Data. Jeg skulle vel mene, det var bare var sådan en omgang af lille playlist, der var proppet ind. Men ja, det ser det ikke lige umiddelbart ud til, der. Hvad er det der? Det var tydeligt lige noget, jeg kan få lov til at åbne. Play DDL. Det ser ikke sådan lige umiddelbart ud til. Der står music på. Nej. Det ved jeg fandme ikke, hvad man gør. Man kan gøre det. Det var fedt, hvis man lægger sin egen musik den. Det kunne de jo godt tage at lave. Hallo, hvorfor fanden ny members? Hvem var list 222?
giver ikke en skid. Hey, twin sisters. Der er trillinger der. En der. En der, en herinde. Der er simpelthen trillinger. Godt bare pisse hjem med dig, din bums. Købmanden, han er... Jeg ved fandme ikke, hvad der sker for ham, købmanden. Hvad sker herovre? Han er ked af det. Nå, den her, den skulle... Den er fyldt. Åben dør, fyldt, luk dør. Hvorfor ingen members? Hvad er klokken? Lidt over 4. Men jeg klager, men de rækker 2 timer nu. Så. Brothers. Kom så, man er members, mand. Det er jo nu, folk de er fri fra arbejde, ikke? Øff, man. Du skal over til mig og pumpe. Let's go! You lose. Okay. Fuck dig. Hvorfor ikke members? Jeg vil have members in my... Gung. Fine. Og reklamer, de kan til at udløbe dem. One hour to back. Please edit the film season. Jeg har så mange penge, jeg ved ikke, hvad jeg skal. Men jeg skal ikke bruge 158.000. Inden dagen er om, så har jeg 210. Eller sådan noget. Hvordan skal jeg gå ved? Jeg kan ikke ansætte flere. Ansætte alt, hvad jeg kan ansætte. Jeg har så lige fået lov til at... Hvad er den her udløber de en? Der er to havre. Der er bare alle drenge. Det er 15.000. 15.000. Den har aldrig kunne source. Men det er 10 timer. Så er vi lukket kl. 20. Så omkring kl. 9-10 stykker. Om formiddagen. Jeg tror, det er bedst tidspunkt. Nu får man... Nu får man aftens befolkning her med os. Jeg kender det. Han mistede en tand, ham der, hva'? Fanden var der. Fanden var der. Hvorfor... Kan ikke være flere members i spillet? Hvad fanden sker? Ja, det kunne svare sig, så bruge 15.000 på de sidste reklamer, hvis I ikke får en eneste member til udlandet. Ikke en. Hvad fanden? Jeg har masser af penge.
222 member sådan. Og det er jo ikke sådan, der er ikke noget med maskinerne, eller hvad kan man sige, der er fyldt. Der er ikke noget selvfølgelig på det højeste her, men ved ikke lige, om de her tre heroppe, de er... de er det ikke engang. Nej. De er det faktisk ikke engang. Jeg ved ikke, hvad de laver, de der... Jeg er sikker på, alt det her, det er up to date. Han er stock, endda romsin. Jeg ved ikke, om vi skal købe nogle flere af de her. Tusind. Det giver en fin mening. Og det der, der var tyndt. Jeg vil lige fylde de her maskinerier en gang til. Vi er bare med GM og XP og GM og XP nede i bunden. Fint. En daglig indtjening på 30.000, sådan. I fast members. Det var sådan, at 29 tror jeg, det stod. 29,7, vil jeg gælde her. Vi kan se over på computeren her bagefter. Men så fik vi lige prøvet en gang af Gym Simulator igen. Der var ikke sket det helt store, men der var lige sket lidt, og det skulle vi selvfølgelig lige have med. Så der går nok lige et stykke tid igen, før vi kommer ind på det her. Så er lukket gym kl. 8. Fik vi lige alle XP'er. Jeg har levet op i 21. Det var egentlig vildt og voldsomt. Vildt og voldsomt. Penge lige... Vi ender stadig på 200.000. Det er tæt på, hvad jeg har. Det er fandme nemme tæt på. Gym Simulator. 24, du. Hvad så, damer og herrer? Hvad siger I til? Ja. Jeg kan se, at den bums, der smidtes et stykke tøj i stedet. Jeg kan se, at vi kælder jer. Jeg tøser om pigeren. Ja, prøv at se. Jeg vidste. Jeg vidste. Jeg vidste hvad. Hvad, det er sgu dig, der er overfor natklubben, er ikke det? Hvad, det er sgu dig, der er overfor natklubben, er ikke det? Der er ikke så mange figurer at spille. Og ud med den sidste også. Næsten 200.000. Vi gider ikke på natklub i dag. Vi glemmer at holde til. Kan vi gå herover og træne lidt, eller kan vi gå over og spille basket? Kan vi spille basket? Nej. Kan vi spille basket? Kan du ikke nægge mig i at spille basket? Samle den bolle op, din mongol. Nå. Det er det. Boksen, de gider heller ikke det. Det var det, vi nåede for i dag. Gym Simulator, mine damer og herrer. Bare små opdateringer. Den fedeste opdatering, det er jo nok lige ved det der med, at man kan se en video på skærmen, så kunne man... Hvad hedder det her? Afspille den. Den er gået i stå videoen. Bare skidt med. Og så var de der par boksringe der. My boxer room. Får lige skærmbilledet her. Sådan cirka. Skide godt. Vi gider ikke mere.
Snart den rode der, man. Prøv at se, John John. Coming to John John. Yes, man. Hold kæft, det er godt. Vent bilen på. 222. Er der nogen, der har været medlem i 6 dage så nu? Fire dage er sådan lige udenbart det højeste, jeg har set. 5 dage. Det er som man bare lige kan sortere efter. Nej, det tror jeg sgu ikke. Det tror jeg ikke, dum. Bum-lum-lum-lum-lum-lum-lum-lum. Nej. Det var det. Damer og herrer, folk, de vil kunne være medlem af min gym i 5 dage max. Og så tager I flugten herfra. Men jeg tager også flugten. Jeg håber, I har kunne lide videoen. Giv lige kærlighed med at smide likes og en kommentar, hvis I vil have noget mere af det her. Det er ikke sikkert, I vil. Det kan jeg også godt forstå, for det er ikke sket ret meget i opdateringen. Men de siger, der kommer noget mere. Og det er vi selvfølgelig spændt på at se, hvad det er. Kan jeg have godt derude, og husk nogle gode dage, det er ikke noget, man får. Det er noget, vi giver hinanden. Adios.